Nu! Sådan her kan du gå i kø. Og her, der står bag kameraet. Det står sådan her. Sådan. Og så er det... Så dybt for helvede! Ja, som I kan se, var der mange, der dyttede. Gør så. Nu skal I rigtig dytte. Ja, se! Vi fik en til dyt videre. Dyt, dyt, dyt. Dyt for helvede! Dyt. Dyt for helvede! Dyt for helvede, små bøsser, mand! Ja! Så dytter man. Skal I bare slå.